GST 150 CE og BCE Professional er de stærkeste stiksave i deres prisklasse, og de viger ikke tilbage for selv de skrappeste opgaver i din dagligdag. Den kraftige 780 watts motor har kræfter nok til skæring af specielt tykke og hårde bjælker, og du skal ikke være bekymret for at overbelaste motoren. Det banebrydende klemmesystem giver en uforlignelig præcision. Samtidig muliggør det lynhurtigt skift af savklinge med én hånd. Fodpladen er yderst robust og tåler endog meget store belastninger. Først ved 130 kg giver den op. Uanset om vi snakker stav- eller bøjleversionen, vil GST 150 Professional imponere på enhver byggeplads. Bosch GST 150 CE og BCE Professional, de stærkeste stiksave i deres prisklasse.